Velkommen til vores portrætserie af danske europaparlamentarikere. Vi skal i dag tale om klimamål i EU, vi skal tale lidt om landbrug og fiskeri, og om industri og erhvervsliv i det hele taget kan følge med i den grønne omstilling. Og så skal vi tale om EU's grænser og flygtningepolitik og terrorbekæmpelse. Velkommen til Morten Løkkegaard fra tak. Venstre. Og Morten Løkkegaard, du er jo også i Gentofte Byråd, har været viceborgmester, og er det stadigvæk, går jeg ud fra, i den nye konstituering her? Ja, okay. I et af dine erklærede mål som viceborgmester har jo været at forny Gentofte med at renovere boligmassen, gøre den mere klimavenlig i fremtiden. Er det et målsætning, du også kan føre videre til dit arbejde i Europa? Der er i hvert fald en klar sammenhæng, fordi der er ingen tvivl om, at det her med at renovere den gamle bygningsmasse, det er jo et erklæret mål for Europa og for EU-samarbejdet. Det er noget, der bliver arbejdet målrettet på, og har været arbejdet på længe. Så man kan sige, da jeg om så må sige, skulle til at gøre op med mig selv, hvad man kunne have visioner for Gentofte Kommune, hvor jeg så også er engageret, som du siger, ja, så tænker jeg i klimasammenhæng selvfølgelig, og vil det være oplagt at kigge på gamle boliger. Vi har masser af gamle, rigtig, rigtig flotte bevaringsværdige bygninger i Gentofte Kommune. Men der er også mange af dem, der stadigvæk mangler at få energirenoveret, sådan at man kan leve op til de klimamålsætninger, som man har sat sig. Og der må man sige, at man har jo taget nogle af de lavt hængende frugter, om man så må sige, men der er mange, og man har en investeringsplan for renovering, som man har haft nu i 8 år, men den er jo utidssvarende, og i mellemtiden er, kan man sige, målsætningerne blevet endnu klarere, og vi har fået endnu større ambitioner. Så det er jo helt oplagt at kigge på den resterende boligmasse og på, om vi kan investere endnu mere. Sagen er jo den, at i dag er det jo en god forretning at investere i klimarenovering. Man kan se på de erfaringer, vi har gjort os igen så ofte, at det har været en overskudsforretning set på, hvad man har sparet i strøm og andre energikilder at renovere. Og derfor er det en oplagt vej at gå. Og for nu at sige det populært, så er det I vel som EU-politikere nødt til at kigge på alle mulige grønne omstillinger til lands og i luften? Helt sikkert, og det gør vi jo også. Vi er jo fuldt gang med at også reformere det, vi kalder ETS-systemet, altså det her med, at man forhandler CO2-kvoter, altså at forureneren betaler for at forurene, om så må sige. Det system har jo været det har haft en lidt tumultarisk tilværelse. Det har været succes en overgang, så var det pludselig ingen succes længere, men der er blandt beslutningstagere ingen tvivl om, at det er vejen at gå, fordi princippet om, at forureneren betaler, er godt. Og derfor så vil man udvide systemet i dag, sådan det også omfatter andre områder, som for eksempel bolig og transport. Og der må man bare sige, at det er vejen at gå. Det er ikke altid lige nemt, fordi det er jo et område, hvor nogen også af borgerne, som måske ikke føler, at de skal betale mere, kan komme til at betale mere. Så det er politisk brændstof, ikke så meget i Danmark, fordi der er en udtalt velvillighed til at gøre det blandt borgerne, kan vi fornemme. Men især i lande som Frankrig, Italien og andre steder, hvor borgerne føler sig spændt hårdt for, der kan det godt komme til at føre til uro, og derfor er de ikke så interesserede for politisk hold i at fremme lige præcis den løsning. Men det er klart, at vi skal den vej. Der bliver også snakket om afgifter på flybilletter og sådan nogle ting. Det er den vej, fordi det kommer til at koste, og vi kommer alle sammen til at betale. Trængte danske erhverv, som for eksempel landbrug og fiskeri, skal jo med i den grønne omstilling, men de er trængte i forvejen af Brexit, Storbritanniens udtræden af EU. Skal de have særbehandling, eller hvordan får vi de erhverv til at klare sig? Altså, de skal ikke have særbehandling. Ingen skal have særbehandling. Alle er jo omfattet af de vilkår og omstændigheder, der nogle gange er. Og Brexit er en omstændighed, det er et vilkår. Der er mange, der bliver berørt af Brexit, også borgere. Det er jo ikke kun virksomheder og brancher. Så nej, det kan man ikke som udgangspunkt sige, men vi skal selvfølgelig hjælpe til. Lad mig give et eksempel. Fiskerne har jo kommet pænt dårligt afsted med den Brexit-aftale, der blev lavet, og kommer til at miste kvoter og omsætning. Det er blevet gjort op til 1,8 milliarder måske, som man nu så forhåbentlig finder en hjælpeordning til, en national hjælpeordning til, der er også givet støtte fra EU-niveauet til det. Så der bliver givet hjælpepakker til de berørte virksomheder og brancher. Men det her med klimaet er jo ligesom en afdeling for sig, og det kommer alle til at bidrage med. Og nu siger du, at de skal tætte. De er jo i fuld gang med det. Altså, landbruget har jo længe spillet med på den grønne omstilling, og sandheden er jo, at dansk landbrug er verdens mest miljørigtige og klimarigtige landbrug. Men der skal mere til,
Blandt andet det, jeg snakkede om før med kvoter og sådan noget. Så ingen slipper, og alle kommer til at bidrage, fordi der er bred enighed også i landbruget og fiskeriet selv om, at man gerne vil bidrage. Ja. Så lad os lige lave et lille indspark og gøre Brexit færdig. Skotterne vil egentlig gerne tilbage til EU og være en selvstændig stat, men ønsker du, at for eksempel hele Storbritannien engang melder sig ind igen på grund af de problemer, de også har med flygtninge fra Frankrig? Altså, i den bedste af alle verdener ville det være rart, at de var med igen. Selvfølgelig, og det har vi, der er tilhængere af at få vores britiske venner med i klubben, selvfølgelig altid været interesseret i. Så det vil være drømmescenariet, men realiteternes verden er, at den frygtelige proces, de har været igennem og stadigvæk er midt i, er ikke sådan bare lige at vende rundt på en tallerken og ændre sig i forhold til. Altså, de skal igennem det her. Det kommer til at tage generationer. De kommer til at mærke smerten. De mærker allerede smerten for fuld drøn. Det er tragisk, synes jeg, og jeg har hele tiden brugt ordet tragedie om det, der foregår, fordi det er virkelig en tragedie. De kommer til igennem nogle hårde år nu, kombineret selvfølgelig med coronaproblemer og alt det der. Det er et samfund i fald, og deres virksomheder og borgere kommer til at mærke det big time. Om det så fører til politisk, at der kommer en ny generation til, der siger, selvfølgelig skal vi det tilbage i klubben og være med i det europæiske fællesskab. Det kan man håbe, men det kræver som sagt, at det politiske system også gennemgår en transformation. Og der er de ikke endnu. De har lige med 2/3 flertal valgt Boris Johnson, som jo er en stor del af årsagen til alle problemerne, så jeg skal ikke kunne forudse, hvad der sker. Det må de jo klare selv. Ja. Vi skal lige tilbage og runde klimadebatten af. Vi har nogle klimamål i EU, hvor vi skal reducere CO2-udslip med 55% inden 2030. Danmark vil gerne gå længere. Hvor langt skal vi gå, Morten Løkkegaard? Det går an på, hvem vi er. Altså man kan sige, at hvis du taler EU, og det formoder jeg ligger i dit spørgsmål, så hedder den jo 55 plus, altså mindst 55 i dag. Det er i sig selv en ganske imponerende målsætning, taget betragtning, at vi for bare et år eller halvandet siden lå på 40% målsætning. Så i en europæisk kontekst er det faktisk afsindigt imponerende. Så er det rigtigt. I Danmark vil vi jo gå helt op til 70%, og vi ligger jo nok på den rigtige side i forhold til det mål, som FN og andre stiller sig for, at vi kan komme i land med det her. Og derfor skal EU følge med. Men sandheden er jo, at EU er jo mange ting. Danmark kan sagtens tillade sig at lægge sig i førertrøjen og sætte 70%. Sandheden er, at vi udgør en tusindedel af verdens CO2-udledning. Altså, så vi kan jo godt sætte os op på hesten og flage og gøre ved og være stolte af det, men det batter altså ikke ret meget. Vi skal have Europa med, fordi Europa udgør det mindste 100 gange så meget som Danmark. Så der er effekten af ordentlige målsætninger. Men så er det jo, at jo større enheder, vi opererer med, jo større, jo sværere er det også at nå en fælles målsætning, fordi der er lande, som jo i dag er drevet af kul, der er lande, som er drevet af atomkraft, som ikke bliver regnet med i dag i klimaregnskabet. Der er en hel masse meget, meget store udfordringer, og derfor så er jeg i hvert fald, nu er jeg jo så pragmatiker af natur, jeg er jo godt tilfreds med, jeg er faktisk lidt stolt af, at man er på europæisk niveau, er nået en målsætning, der hedder 55+. Er det så nok? Det er det nok ikke, men vi kæmper os fremad, og det er jo ikke nok bare at sige det og lave målsætninger, man skal også nå derhen, og vi har faktisk en realistisk forestilling om, at vi kan nå de der 55+ nu i Europa, og det er fantastisk. Vi har i andre sammenhæng talt med, i tv-programmer med klimaforskere, også fra Danmark, som siger, at det er slet ikke nok de mål, man har sat sig i øjeblikket, så vi må bevare fokus på at gøre det bedre. Vi har jo lige været i Glasgow til topmødet, ja. Og der må man bare sige, at det var jo en, jeg ved ikke, om man kan sige, det var en trist omgang, men det var i hvert fald, det var slående, at hvis du går fra det europæiske niveau helt ud til det globale niveau og snakker om de rigtig store synder, altså Kina og Indien og USA, ja, så er det jo endnu sværere at nå noget som helst. Og så det er jo en historie i sig selv, og en diskussion i sig selv, hvorfor det går så trægt. Men det handler jo selvfølgelig om, at Kina er et samfund, som er udviklet sig i en retning, hvor en middelklasse på op mod 3/4 milliard mennesker skal gerne vil have en bil og et hus at bo i og sådan noget, og ikke rigtig kan forstå, hvorfor at vi andre, som har syndet i fortiden, hvorfor vi skal slippe billigere, eller hvorfor de skal pludselig tage hovedparten af slavet nu, hvor de jo først er ved at opnå den velstand, som vi har haft gennem generationer. Så det er en svær diskussion. Men EU's overlægger og Danmarks for den sags skyld skal vel ikke ligge højere, end vi stadigvæk kan være konkurrencedygtige over for USA, Kina og Indien? Nej, det er en balancegang, og det man kan sige, der er den gode historie, den gode nyhed set med klimaøjne, det er jo, at der er meget, meget bred enighed om, at det er den vej, vi skal, selv fra Kina og Indien.
Det er mere tempoet og hvordan vi kommer derhen, som selvfølgelig er en politisk diskussion, men at vi skal derhen, det er der jo bred enighed om. Tror du på, at vi når EU's klimamål om at blive CO2-neutrale i 2050? Ja, det tror jeg. Jeg tror, det kommer til at gå stærkere, end vi aner, fordi der er jo et andet ketchup-effekt i det her, der handler om teknologi. Så jeg tror, at diskussionen vil ændre sig over tid. I dag der diskuterer vi meget, hvordan i alverden skal vi finde de rigtige teknologier. Vi skal have omstillet vores samfund. Når den omstilling først er godt på vej, så tror jeg faktisk, der kommer en ketchup-effekt. Ja. Du kan kalde mig følt optimist, men det er, jeg tror, der kommer en ketchup-effekt, så pludselig bliver det noget nemmere at nå derhen, end det har været. Men der er vi er bare ikke mentalt derhen endnu, hvor vi tror på, at det kan lade sig gøre, før vi ligesom ser nogle resultater. Så vi er nået til det der svære punkt, hvor der skal træffes nogle beslutninger. Vi har nogle målsætninger ude i horisonten, de kan synes umulige at nå, men jeg tror faktisk, vi kan nå derhen, fordi at den der ketchup-effekt vil indfinde sig på et eller andet tidspunkt. Et andet emne, vi skal omkring, det er migration, folkevandringer er blevet hyppigere, og I vil gerne i Venstre forstærke grænsekontrollen, kan jeg se i partiprogrammet, og vel også i din personlige opfattelse. Hvordan skal EU's grænser forstærkes? Det er et kæmpe problem. Altså, siden 2015 blev det jo illustreret på dramatisk vis, at der er hul i Europa, og gik hul på Europa. Det har der sådan set været længe, men nu var der bare flygtningestrøm, der illustrerede meget tydeligt, at det var det der. Vi så det pludselig, da de kom vandrende op i E45. Ikke? Og så fik vi sandelig lukket hullet i en fart, og det gjorde vi på en ikke så spændende måde, ved at vi tog ned til Erdogan i Tyrkiet og lavede en aftale med ham, hvor vi lovede ham med penge og sagde, til gengæld skal du lukke grænsen til Syrien. Og så fik vi stoppet den umiddelbare tilstrømning, i hvert fald det meste af den. Vi kunne ikke blive, og den dårlige nyhed er, at vi kunne ikke blive enige i det europæiske fællesskab om en løsning. Hvor vi jo hele tiden sagde fra venstre side, og det har vi heldigvis fået ret i, at det første skridt i retning af at løse det problem, det er at lukke hullet. Du kan ikke diskutere, hvordan du, ja det kan du godt, fordeling og alt det, man gjorde i 3-4 år, uden at komme nogen vegne, fordi den ender bare der, hvor folk de ser for sig, at tilstrømningen fortsætter, og så kan man ikke fordele sig ud af problemet. Så man bliver simpelthen nødt til at få lukket det hullet, for at kunne diskutere på en fornuftig måde, og ligesom få luft til at diskutere det her fornuftigt politisk. Så hvordan lukker man så det hul? Det er jo det, der ligger i dit spørgsmål. Det gør man jo først og fremmest ved at styrke den ydre grænse på alle måder. Lige i øjeblikket bliver der jo rullet pigtråd ud i Litauen med dansk støtte, og vi er jo ved at lave løsninger nu, som for 5 år siden var nærmest umuligt at opnå støtte til, fordi det var Orbán, som vi alle sammen synes er en slyngel, som startede med at gøre det. Ungarns premierminister. Ja. Ikke? Og nu gør de det overalt, fordi for Europa er en kendsgerning. Hvis vi vil bevare det, kan man sige, det åbne samfund indadtil, så er vi nødt til at have en grænse udadtil. Den smertelige erkendelse er først ved at nå hele vejen rundt nu, men vi var nogle af de første, der havde den. Vi støtter forslaget om 10.000 nye grænsevagter, for at nå at tage en konkret ting. Ja. Det er også blevet foreslået af kommissionen. 10.000 er jo et tal. Tænk på et tal. Det er jo arbitrært. Altså, hvem ved om 10.000 eller 15.000 er, hvad der rigtig er. Det vi bare støtter, det er, at alle til rådighed stående midler skal sættes ind, fordi det er ikke en ting, man kan diskutere, det hul skal lukkes. Og det skal gøres effektivt. For derefter at kunne diskutere et ordentligt asylsystem, en værdig migrationspolitik, en ordentlig fordelingspolitik, og hvad har vi? Alt, hvad der knytter sig til hele det område. Men vi er bare ikke der endnu. Okay. Det her, det kræver jo, det vi lige har snakket om, at EU står sammen, står stærkt, ikke? Og det samme gælder vel et andet af dine kardinalpunkter eller mærkesager, terrorbekæmpelse. Vi er ikke medlem af det europæiske politisamarbejde. Vi har en tilvalgsordning, ligesom Norge, ikke? Men sagen må være at komme ud af det, og så være en stor fælles... Altså for mig er det indlysende. Altså, ja. Altså Europol, som vi snakker om her, ja, det gik vi jo ikke. Det kampagnede vi jo for i 15 og tabte. Ja. Nok fordi vi begik nogle fejl med at blande det sammen med alt muligt andet, ja. Så folk mistede overblikket. Der var for mange punkter, der skulle stemmes det. 23 forskellige stykker lovgivning, det var håbløst, ikke? Altså når man ser tilbage på det, er det til at grine af, ikke? Men tilbage står jo altså, at vi står uden for det samarbejde, og derfor for hver dag, der går, bliver dårligere og dårligere stillet i for eksempel terrorbekæmpelse, og det er jo helt vanvittigt. Så selvfølgelig skal vi være med, og det kan ikke gå hurtigt nok, og det giver sig selv, at når det handler om grænseoverskridende problemer, så er det jo blevet smerteligt erfaret gennem nu efterhånden et årti eller halvanden, at terror kan kun bekæmpes i fællesskab, hvis man skal gøre det effektivt. Det kræver efterretningstjenesten samarbejde på en helt anden niveau, end de gjorde i gamle dage, og jeg skal ikke underholde om, hvor forfærdeligt det var, før terroren satte ind, og da terroren satte ind, men nu er der jo en meget, meget bred erkendelse af, at uanset hvad, så bliver vi nødt til at samarbejde om det der, fordi så går det ud over alle samfund. Alle har jo prøvet terroren, desværre. Venstre i Danmark jo kunne hurtigt blive enige med Socialdemokratiet og skabe et flertal for, at vi skal af med det retsforbehold. Tror du, der kommer indenrigspolitiske
tiltag til, så vi får... Jeg kan godt frygte, at det ikke, desværre ikke... Nu siger du, at vi hurtigt kunne blive med Socialdemokraterne. Det er ikke tilfældet, fordi vi, nu sidder de i regeringen, og nu er de meget travlt med at sørge for, at ikke skulle have nogen folkeafstemning om noget som helst. Fordi en folkeafstemning er jo et, kan man sige, med historiske briller, et relativt forudsigeligt nederlag. Og det er der ikke nogen regeringsleder, der har lyst til at gå ind i. Så i dag kan vi jo slet ikke få Socialdemokraterne i tale på noget som helst. Siger du, at du tror, at Danmark vil stemme nej til, at vi afskaffer retsforbeholdet? Nej, det siger jeg ikke. Jeg siger, at vi har erfaring med, at man har prøvet det, og det gik galt. Og derfor, når man sidder i regeringen, har man meget svært ved at se fidusen i, at og man så må sige, bevæge sig ind i endnu en folkeafstemning med den åbenlyse risiko, at man får et nej igen. Og det kan vi jo mærke på Socialdemokraterne nu, for nu sidder de i regeringen. Vi var nok heller ikke super aktive på det felt, da vi sad i regering. Og det har jo noget at gøre med, hvis man er regeringschef, altså hvorfor så skrive sig ind i et nederlag? Det er der ikke nogen, der har lyst til. Jeg vil godt lige spørge dig. Vi portrætterer jo alle dine kolleger. I er 14 i EU-parlamentet, danske politikere, og SF's Margrethe Auken, hun er ikke gode venner med EU's ministerråd, men mener, at de har en meget lukket politik, og man aner ikke, hvad de går og laver, samtidig med, at I har en helt anden dagsorden, som i Europaparlamentet. Kan du følge hendes kritik? Ja, det kan jeg godt. Altså, det er jo så måske det eneste sted, jeg for alvor kan... Ej, det passer ikke. Jeg har et udmærket samarbejde med SF. Men det er klart, jeg synes, at Margrethe Auken har en pointe her, og det har jeg altid sagt faktisk, fra jeg startede med for 10-12 år siden, at den der lukkethed, der er omkring især rådet, fordi det er sådan den traditionelle diplomatiske lukkethed, som der altid har været omkring den slags ting, er ikke på lang sigt gavnlig for vores demokrati, fordi tiderne skifter. Europaparlamentet er verdens mest åbne parlament uden for enhver diskussion. Alt bliver fremlagt, alt kan ses. Det eneste sted, hvor man ikke kan følge vores arbejde, det er, når vi bevæger os over i rådet for at forhandle. Og derfor har Margrethe selvfølgelig kastet sig over det, fordi at mange beslutninger, som har store konsekvenser senere, hører man jo slet ikke om, og man hører ikke, hvem der har truffet dem, og hvordan den debat kørte i de der trilogforhandlinger. Og det kan jeg godt forstå, at hun har problemer med. Det synes jeg også er et validt synspunkt. Jeg kan også godt se, hvad problemet er. Det svarer lidt til, at hver eneste gang, der var en forhandling inde i Finansministeriet om finansloven, og så var du eller jeg med som journalister og sad og kiggede dem over skulderen, mens forhandlingen kørte. Og der er jo grænser for, hvor meget man kan være med til, uden at ødelægge noget. Så der skal være et rum for politikere til at forhandle, og det er jo også rådets argument for, at vi ikke skal have mere indsigt i, hvad der foregår. Men noget kunne man godt gøre, om ikke andet for at skaffe den nødvendige legitimitet. Fordi det har Margrethe også ret i, og det har også været min påstand i mange år. Vi mangler legitimitet. Vi mangler og dermed opbakning til projektet. Når vi som politikere fra den ene gang efter den anden undrer os over, hvorfor folk ikke bakker op ved folkeafstemninger, så kunne det jo være, at det skyldes, at folk ikke forstår, hvad der foregår, og ikke føler, at de har den nødvendige indsigt i det, og dermed tenderer til at stemme nej, selvom de burde stemme ja, så må sige. Det kunne være en appel til ikke bare den danske regering, men alle Europas regeringer. Vi var inde på, at et fælles Europa står stærkest, ikke? Men Polen vil gerne undgå en abortlov, og Ungarn vil gerne undgå en hel masse andre og bestemme ting, og kun tage den del af EU, som passer dem bedst, ikke? Ja. Ender vi med et EU med A- og B-medlemskaber? Det er en mulighed. Altså, ja, det er svært, en meget, meget svær diskussion, fordi på den ene side er jeg tilhænger af, at man begynder at tænke i nye modeller, for at vi undgår det eventlige slagsmål, der er mellem visse stater over for andre. Så jeg er sådan set principielt åben over for diskussionen om, og vil jeg også gerne tage hul på nu, det er faktisk, arbejder jeg faktisk lidt på Venstres vegne, at tage hul på en diskussion om nye modeller, nye samarbejdsmodeller, der kunne involvere en eller anden form for koncentriske cirkler, hvor nogen er med i noget, og nogen er med i noget andet. Fordi det kan jo ikke blive noget, vi bliver ved med at blive blokeret, for eksempel på migrationsspørgsmål og sådan noget, og dermed skygger for en masse nødvendige andre politikområder. Så ja til det, men omvendt er jeg jo fuldt opmærksom på, hvad det jo involverer. Fordi hvis det er, at man begynder at arbejde med A- og B-medlemmer, og Europa i flere tempi og alt, hvad man snakker om, så bliver tingene pludselig meget, meget kompliceret på en anden led. Nemlig, hvordan får vi sikret os, at for eksempel, at der er enighed om åbne eller lukket, en ordentlig lukket grænse, stærk ydergrænse og sådan noget, som kræver enighed, men hvor vi i dag er fanget det der med, at en eller to stater kan lukke for det hele. Så det er et dilemma, som er svært at løse, men vi kommer nok ikke udenom det, hvis vi, som jeg sagde før, skal have legitimitet bag beslutningen. Jeg ved ikke, om du er tilhænger af kæp- eller gulerod-metoden, som du nok kender i forskellige sammenhæng, men EU tror jo med eksklusion af Polen i den sidste ende, hvis ikke de retter ind. Er det vejen frem?
Nej, det er det, der illustrerer dilemmaet. Man kan sige, det der, den der trussel, du taler om med eksklusion, den er jo ikke reel. Der er jo ikke nogen, og polakkerne ved jo godt, der ikke er nogen, der ønsker, at de skal træde ud. Mm. Og det er jo svært, når man så sidder og forhandler med dem, at de godt ved, at det er bluff. At man dybest set ikke ønsker det forladt, fordi hvad er alternativet? Det er, at russerne kaster sig over den, og det er der nok ikke nogen, der, hverken os eller polakkerne, der ønsker. Så det er jo, det er jo et paradoks, at 80-90% af polakkerne er ivrige EU-tilhængere, samtidig med, at de har en regering, der gør alt, hvad de kan for at ødelægge samarbejdet. Det er jo da et paradoks, der er til at tage at føle på. Ikke? Hvordan løser man det? Ja, det gør man jo ved, at dels at fastholde, at de er med, men også at finde nogle andre redskaber end den der atombombe, som sådan en trussel om en udsmidning jo er. Men en atombombe, som man alligevel aldrig vil aktivere, så lad os få nogle andre redskaber, som dem, vi er ved at opfinde nu, hvor man siger, vi lukker for pengekassen, kære venner. Altså, hvis ikke at I kan indordne under de regler, I selv har skrevet under på, så lukker vi for pengene. For det kan man jo godt gøre, selvom man er medlem. Men det kommer jo til at smerte. Der er jo stort set ikke en polsk vej, vi ikke er finansieret fra EU. Og det er der jo ikke nogen fornuftige polske politikere, der kan stå model til. Så der er mange andre instrumenter at tage fat i, og dem prøver vi at afsøge i øjeblikket, for at finde, om vi kan få noget mere i værktøjskassen, vi kan bruge, som ikke er den der elendige atombombe, som ingen vil aktivere alligevel. Jamen altså, Morten Løkkegaard, hvad du er dybt engageret i de her EU-emner, og jeg er nødt til at spørge dig, kan du godt styre begge butikker, både at være viceborgmester, som du har været i Gentofte, indtil i hvert fald valget nu, og så styre dine visioner i EU? Det kan jeg sagtens. Og, altså, for nu lidt til at fælde den forkædrede viceborgmesterpost, som jeg i øvrigt ikke tror, jeg får igen. Men den er også ligegyldig. Den er rent ceremoniel. Ja, det er ikke en, jeg overhovedet har på nogen måde har afsøgt. Der, hvor kommunalarbejdet tager tid, det er jo dernede i maskinrummet, hvor i økonomiudvalget og de der fagudvalg, og ikke mindst opgaveudvalgene, som er en særlig Gentofte specialitet, hvor vi bruger masser af tid på at politikudvikle sammen med borgerne. Det tager tid. Og det er selvfølgelig en balance. Og det prøver jeg selvfølgelig at afstemme. Men indtil nu er det gået meget godt. Jeg har faktisk en fremmødeprocent ude i Gentofte på over 80, og klarer, tror jeg nok, mit EU-arbejde alligevel. Mm. Så jeg kan godt lide kombinationen, men selvfølgelig, hvis jeg skal prioritere, så er der ingen tvivl. Så jeg er europaparlamentariker, det er mit fuldtidserhverv, ligesom andre kommunalbestyrelsesmedlemmer har fuldtidserhverv. Dem snakker vi jo så meget om. Det er jo bare det mest sjovt, når man er politiker som fuldtidserhverv, at problematisere det. Det er fint nok. Men det svarer jo lidt til, at andre, jeg sidder med en anden, der er viceborgmester, som er fuldtidsmedlem af 3F's ledelse. Mm. Der er ikke nogen, der spørger, om han har tid til at passe sin kommunalarbejde af en eller anden grund. Ikke? Okay. Altså, så det er jo sådan en underlig diskussion, ikke? Men nej, det er jo noget, jeg selv skal finde ud af, og det er jo i sidste ende et spørgsmål mellem mig og mine vælgere, og de gav mig altså en ret solid opbakning her til valget. Jeg har i hvert fald hørt dig, der citerer, at jeres børn er flyttet hjemmefra, så du har god tid, ikke? Men du skal ikke have god tid, men bedre tid. Ja, bedre tid, ja. For god tid har man vel ikke, når man bor ikke. I tre lande i Danmark her, ja. Og er i Gentofte kommunalbestyrelse, og så samtidig har bopæl i Strasbourg og Bruxelles. Jeg vil lyve, hvis jeg sagde, at jeg havde god tid. Det har jeg ikke. Jeg lever virkelig meget, meget struktureret tilværelse, hvor jeg skal være bestemte steder på bestemte tidspunkter. Det er jo et valg, man træffer, men det har jeg jo gjort i 10 år nu, og har det godt med det, ellers så gad jeg jo heller ikke fortsætte. Nej. Og netop det fortsætte, der er et EU-valg igen til Europaparlamentet i 2024. Du har fået 207.000 stemmer, så vidt jeg husker det, i 2019, og det er vel en opbakning, du ikke kan sidde overhøre. Det er svært. Altså, det er jo et mandat, der er til at føle på. Ikke? Det er faktisk det største mandat, man nogensinde har fået fra venstre side i den sammenhæng. Og det forpligter selvfølgelig, men det forpligter jo aldrig længere, end mandatet gælder. Så jeg er jo nødt til at tage en dyb indånding og finde ud af, om jeg skal være med efter 24 år. Men foreløbig har jeg det fint med det, og så tager jeg stilling her i løbet af en halvanden års tid til det. Jamen altså, der kunne vel også være kolleger i Folketinget, som kunne tænke, at Venstre har været nede i en bølgedal, og du kunne pynte i den forsamling. Hvad vil du sige til det? Jeg vil sige, jeg har jo været i Folketinget, for det var jeg efter 15-valget og et års tid frem. Og det var sjovt. Bevar mig vel. Men jeg har altid sagt, at jeg holdt mig fra politik, så længe det var dansk. Det var faktisk grunden til, at jeg ventede så mange år, før at det der europavalg dukkede op, og jeg pludselig kunne se, at der kunne jeg passe bedre ind, tror jeg. Så vil omstændighederne jo, ja, sådan er politik jo også, man kan ikke styre noget som helst, så vil omstændighederne, at jeg kom tilbage til dansk politik, fordi jeg ikke blev genvalgt i 14 af andre grunde, og så fik jeg smagt lidt på det, og set i bagspejlet var det ufattelig god læring og masser af erfaring, men sådan er det nogle gange, når man kigger i bagspejlet, så vil selv ulykkerne kan jo have en mening. Så nu har jeg erfaring på alle tre niveauer, og jeg vil sige, at jeg har ikke nogen ambition om at sidde i Folketinget, som jeg har. Jeg har det fint, som jeg har det nu. Og så må vi jo se, hvilke opgaver, der viser sig fremadrettet. Jeg vil ikke udelukke noget, men du ved, jeg har ikke engang taget stilling til, at jeg fortsætter i Europaparlamentet efter valget i 24. Mm.
Vi skal måske lige tilføje, at det var, da Ulla Tørnæs blev minister, at du kom tilbage i parlamentet og har siddet der siden. Ja. Og jeg vil da ønske dig held og lykke med de kommende overvejelser, tak, om, hvor du skal sidde hen, ja, i 2024. Det var, hvad vi nåede i dette her portræt af danske politikere i EU. I dag var der besøg af Morten Løkkegaard. Tak for nu og på gensyn.